Velkommen til MarketTimer.dk og til en lynhurtig gennemgang af Novo Nordisk. Jeg har fået mange spørgsmål på Novo, og jeg vil lige prøve at kigge lidt på den, både teknisk og fundamentalt. Allerførst så er vi jo i et surt marked lige nu. Vi kan tage og kigge på MX25 her og se, at det hele det, det ser lidt surt ud. Men det er som om, at der begynder at komme lidt købere ind i markedet. Jeg har været ude her til morgen og skrive til mine abonnenter inde på Market Special, at der er selvfølgelig ingen, der kan vide, hvor markedet skal hen, men der er noget, der godt kunne antyde, at vi muligvis er ved at være på et eller andet tidspunkt, hvor de store købere godt kunne komme ind. Hvad begrunder jeg det i? Jamen, der er rigtig mange ting, og det er det, jeg sådan skriver om fra dag til dag ved mine abonnenter. Men en af tingene er for eksempel, at vi her i Fear and Greed indekset det er jo det, der måler sådan, om der er extreme fear, extreme greed eller midt imellem i markedet. Og der er vi altså i extreme fear lige nu. Det vil sige at en skala fra 0 til 100, der er vi på 16. Og så kan man sige, at extreme fear betyder det ikke, at det hele det skal til og endnu mere nedad. Men hvis vi kigger på øh, sådan udviklingen øh, over det sidste års tid, her i Fear and Greed, og også længere tilbage, hvis man kigger på det der, så kan vi altså se, at når markedet det sådan går i Extreme Fear, øh, så begynder vi faktisk at være øh, på et tidspunkt, hvor det kan være en rigtig, rigtig god idé at købe op. Nu er det her primært for det amerikanske marked, men øh, oktober 22 var en rigtig god måned, der havde vi lige været nede i Extreme 4. Så vendte markedet jo faktisk, nu var vi kun nede i 4 her omkring nytår, og ikke i Extreme 4, men så snart vi begynder sådan at komme ned omkring en, en 30-40 stykker, så begynder jeg at lede efter lidt tegn på, at vi skal til at, at opad i hvert fald i en periode. Så markedet vendte ret kraftigt her, så vendte det rigtig kraftigt her i marts 23, og nu er vi altså ved at, øh, at være nede i Extreme 4. Det betyder ikke, at markedet ikke kan fortsætte nedad, men vi er altså ved at være på et tidspunkt, hvor man godt kunne begynde at forvente måske, at der i hvert fald kom nogen ind, der synes tingene var ved at være blevet lidt for billige. Kigger vi på Novus trend, så kan vi jo trække en regressionskanal på den, det kan vi gøre hernede fra et eller andet sted omkring bund, og se, at vi ligger faktisk meget fint inden for regressionskanalen lige nu. Den er selvfølgelig steget endnu længere end det, så vi kan sagtens tænke den længere tilbage. Det gør ikke den store forskel. Hvis vi lige kigger ganske kort på øh, sektorerne nu er det her igen sektorer fra USA, så kan vi se hvordan de klarer sig i forhold til S&P 500 over henholdsvis de sidste 10, 20 og 30 dage her. Og øh, der kan vi se at sådan noget som healthcare faktisk er en af de få sektorer øh, som og det her det er altså en, en sektor ETF øh, der, der måler det, øh, men som klarer det ganske fint i forhold til markedet. Det gør energy også, det er der hvis ikke nogen, der er i tvivl om med, med prisen på olie og gas lige her på det seneste, og så Communication Services, som også øh, er ser fornuftigt ud. Men det betyder altså, at healthcare, hvor Novo nordisk ligger, egentlig er noget, der godt kunne se fornuftigt ud, og det ved vi jo også, at øh, hele sundhedsområdet er et område, der godt kan. Klar klarer sig rigtig godt, selvom der er kriser i markedet, fordi folk jo altid skal have deres medicin. Det er virkelig lidt kynisk, men det er sådan, det er. Så Novo har jo deres insulinprodukter osv., og, og så har de jo på det seneste også fået det her gevaldige boost omkring deres slankemedicin, medicin, som også lader til at virke på alkohol og alt muligt andet. Så der er slet ingen tvivl om, at øh, det er, det er der stort potentiale i. Så kan man diskutere, kan de følge med i produktionen, kommer der nogle retssager, kommer Ila og og tager noget af det osv. alt det kan man selvfølgelig diskutere men vi hopper lige over i My Stock Scanner herover. Den er I nok ved at, at kende nogenlunde, hvis I har set nogle af mine videoer, og ellers så kan I lige smutte ned i videoen her, eller undskyld, linket her under videoen, fordi der der kan man altid lige prøve det gratis. Vi går ind i Novo Nordisk her. <coughs> Sådan her, vi kan se, at earnings quality og momentum er fint. Den overordnede stock score er fin. Value ser lidt lav ud i forhold til de andre danske aktier. Ikke helt så skidt i forhold til de andre europæiske, men det er fordi, den kigger bagud i tid og siger blandt andet, at price earning og price to sale osv. måske lige er til den høje side. Men det kigger vi faktisk ikke så meget på. En, som jeg er til at kigger på, det er PEG Ratio. Det er der, hvor man tager price earning og dividerer med fremtidig vækst. Og den skal gerne være under 2, så betaler vi ikke alt for meget for fremtidig vækst. 1,1 det er meget, meget flot, og især for et firma af den her størrelse. Vi kan også bare lige kigge ganske kort på deres omsætning, ser ud til at fortsætte deres eksplosive vækst. Vi kan se earnings per share growth her fortsætter opad øh, med, med ganske, ganske flotte procenter. Øh, vi kan se, at deres return on capital equity og equity osv. er fænomenalt godt. De har øh, flotte free cash flow. Der er faktisk ikke rigtig noget her, hvor man sådan sidder og tænker hold da op. Det, det ser helt tosset ud. Øh, kigger vi lige på TPI-grafen, det er jo den, der fortæller os, om vi er i en langsigtet trend, og hvad u grafen siger. Jamen, så kan vi se, at øh, den faktisk ville have sendt os et øh, rigtig tidligt hernede, et sted potentielt, øh, ned omkring de 400. Øh, og egentlig, hvis vi bare havde fulgt den langsigtede trend, så kunne vi være blevet i den. Noget af det, vi er jo bruger, når jeg er swing trader, det er, at jeg blandt andet siger, at jeg godt vil have en langsigtet grøn trend, og så vil jeg godt have den her til at være lys rød. Det vil sige, at vi, bliver i, vi er i sådan en oversolgt akkumuleringsfase. Og det vil sige, at det her det begynder faktisk at antyde, at øh, Novo Nordisk godt kunne være i køb rent teknisk. Men lad os prøve at kigge på den over på valuation-grafen. Fordi nu spørger jeg jo til i titlen på videoen her, om Novo kan stige med 25 i løbet af relativt kort tid, og lad os prøve at kigge på det. Nu tager vi lige og beholder analytikernes estimater her, vi kigger på prisen, altså earnings per share, til at vurdere værdien, og så starter vi lige med at gå og kun kigge to regnskabs aflæggelse frem, det vil sige her til nytår og så til næste nytår. Så det er kun omkring fem kvartaler. <tøk> vi beholder analytikernes estimater, det vil sige de 46 og de 18,1 procents vækst i earnings per share. Lige nu, der går den grønne streg her bare lige ud, hvilket kunne indikere, at jamen, der er nærmest ingen vækst. Men det er fordi, at vi bruger estimeret price earnings to år i fremtid. Nu prøver vi lige at starte med at vælge den price earning, som vi har haft senest, altså price earning mere eller mindre lige her nu. Hvis estimaterne for fremtiden holder, og det er selvfølgelig stort hvis, det kan vi ikke vide noget om, men vi kan begynde at lege lidt med tallene om et øjeblik. Hvis de her estimater de holder, og hvis investorerne er villige til at fortsætte med at betale den price earning, som de har gjort lige her for nylig på 38,4, og har tænkt sig at gøre det i de næste fem kvartaler, Jamen så ser vi faktisk, ved en simpel udregning, der bare hedder earnings per share, gange med hvad investorerne er villige til at betale for den earning, så ser vi faktisk, at Novo Nordisk har potentialet til at vokse med 29,3% indtil udgangen af 2024, og det er jo sådan set ganske glemrende. Så kan man sige, øh, ved vi nødvendigvis, at det her det kommer til at holde stik? Nej, det kan godt være, at hvis vi går ind i et nervøst marked, at investorerne så måske kun er villige til at betale 34 price earning. Det er gennemsnittet over de sidste 10 år. Hvis de er det, jamen, så kommer Novo Nordisk stadigvæk til at stige med 14,6%. procent. og vi kan selvfølgelig selv putte nogle tal ind og så sige, jamen, hvad, nu, hvis, hvad nu hvis det kun var 30, de var villige til at betale? Jamen, så kommer Novo Nordisk til at gå nogenlunde lige ud. Så hvis markedet bliver mere nervøst med nogle nordiske øh, overholder øh, eller opnår de her estimater, som der er sat af, af analytikerne, og de får det jo både via guidance og deres egen udregning osv., jamen så, øh, så så bliver det sådan lidt en break-even. Men lad os prøve at regne, ud, regne med, med den her med de 29,3 Den er jo dejligt tillokkende, Og lad os så prøve at sige, hvad nu hvis øh, vi regner lidt mere ud i fremtiden, og for eksempel siger, hvad med tre år ud i fremtiden? hvis vi så siger, at væksten kun bliver 15% om året, jamen så kan vi begynde at se, hvad kommer der så til at ske med, hvis, hvis vi har 46, 18,1% og så 15% i år 3, og price earnings stadigvæk bliver holdt på de her omkring de 38,4%, jamen så kommer vi altså til at se en, en stigning i Novo Nordisk. I skal ikke lige tage øh, den her, den kommer til at vise. Øh, den, den årlige stigning, den er vi lige at rette. Men det kommer altså til at vise 48,7% stigning frem til udgangen af 25. Hvis de kan fastholde deres 15% om året, jamen, så kan vi egentlig bare begynde at lægge over til uh, her. Og så se, jamen, hvor vil, hvor vil NOVO-prisen så ende. Det er ret simpel matematik, hvis vi siger, at uh, vores vækstestimater de holder. Og vi siger, at investorerne er villige til at betale x antal kroner uh, per overskudskrone. Hvis vi går ned igen og så siger, at det bliver kun 32,5%, Lige nu der er det altså 96,6 procent. vil stige indtil udgangen af 27. Men hvad hvis de investorerne kun er villige til at betale 32 gange overskudskronerne? Jamen så kommer du Nordisk til at, betale, til at stige med 66,5 procent. Igen, det er ret simpelt matematik, og det kræver selvfølgelig, at estimaterne her, som vi sætter, de holder. Så udregningen her er ikke bedre end de estimater, vi putter ind i den. Og selvfølgelig, hvis investorerne pludselig bliver vildt nervøse, og kun vil betale en price earning på 20, det tror jeg ikke, der kommer til at ske, men hvis, hvis det skulle ske, og nu fik vi lige puttet de forkerte tal ind i den her, det var 15 i vækst, og så var det 20 ned ved price earning, så vil vi altså se, at man kommer til at kun tjene 2,4%, i alt fra nu af og så til udgang af 27. Jeg tror ikke helt på, at price earning kun bliver, bliver 20. Jeg tror at i hvert fald som minimum, at den kommer til at ligge på 30. Og det skulle undre mig med den succes, Novo har med deres, med deres vægtreducerende midler osv., at de ikke kan holde en vækst på 15%. Så det ser faktisk ganske lovende ud for Novo, hvis vi kigger på noget så simpelt som indtjening, og kigger lidt ud i fremtiden, hvis altså estimaterne ellers generelt holder også for det næste år her. Der er ingen tvivl om, at der vil komme konkurrence ind, og det kan godt være, at vi siger, at så, så vækster de altså kun 10% på deres indtjening efter de næste fem kvartaler. Jo, jeg håber, så kommer I stadigvæk til at tjene 34,5% på jeres Novo Nordisk aktier over en overrække her. Så alt i alt ser det ikke helt dårligt ud. Personligt bryder jeg mig ikke om på den måde at spå om fremtiden, men jeg kan godt lide at prøve at kigge på estimaterne, og så prøve at nedjustere dem, og så sige, jamen selv hvis det skulle gå væsentligt ringere, end alle tror om Novo Nordisk, har jeg så stadigvæk en overskudsforretning. Og ja, det har jeg. Den er ikke helt lige så god, som den ellers kunne have været, men jeg kommer ikke som sådan til at tabe penge på det. Den grå linje her er selvfølgelig, hvad jeg kunne have fået, hvis jeg for eksempel kunne have fået 4% i, i rente i banken. Så man kan sige, at her, hvis Novo de skuffer markant, jamen, så kommer jeg stadigvæk til at tjene penge, men ikke helt så mange, som hvis bare pengene har stået, risikofrit, havde stået risikofrit i banken. Men sådan er det jo altid. Så jeg håber, at det her det giver mening. Uh, umiddelbart så vil jeg sige, at uh, udsigterne for Novus ser faktisk ganske lovende ud, og kommer vi til at gå ind i et nervøst marked, jamen så vil der nok være en søgning mod noget uh, healthcare, mod noget utility og forskellige andre ting, men nu må vi se, hvad der kommer til at ske. Det var alt for nu. Jeg håber, det giver mening. I er altid velkommen til at skrive kommentar under videoen eller inde på Facebook-siden. Hej hej!